Gud gør noget nyt i Danmark og ud over hele Europa. Han taler, han virker, og det han siger, det kalder på handling. Derfor samles vi til Listen 26 i helt nye faciliteter her i Samvirket bag ved mig for at skabe plads til flere mennesker. På Listen 26 der kommer vi til at have en fantastisk tid sammen. Vi skal starte dagen med at tilbede Gud og lovsynge ham. Og så kommer der til at være undervisning fra forskellige undervisere. Om eftermiddagen der er der workshops. Det er først, når det bliver praktisk, at vi får det under huden, at vi kan implementere det i vores hverdag bagefter. Om aftenen så kommer vi til igen at lovsynge sammen, og så kommer der til at være et ord lige ind i den tid, som vi står i. Vi har fantastiske undervisere, som kommer og er sammen med os. En af dem er Andres Van Hertel, som har været sammen med os før. Og en af hans venner er David McDonald, som også kommer. Så har vi Erik Anderson, også fra København, og Jakob Wiftrup, også fra København. Og en masse andre, som kommer til at forme de her dage, og vi kommer til at blive udsat fra forskellige tjenester, som kommer til at gøre en forskel i vores liv og i vores kirker bagefter. Vi kommer nemlig også til at udruste det evangelistiske og den apostolske initiativ i jeres kirker. Vi tror, det bliver en helt unik konference, og vi vil gerne, I kommer også som teams, fordi vi tror, teams vil styrkes igennem konferencen. Listen fra den 3. til den 7. maj får jeg meldt på i dag. Vi glæder os til at se jer.